Ja, sådan her ser det ud ude foran Hotel Mandalay Bay, gerningsstedet i Las Vegas, hvor en mand, Stephen Paddock, i går skød og dræbte 59 amerikanere og sårede 527. Hotellet er en kæmpestor betonklods, der bor normalt tusindvis af mennesker her. Det er et meget, meget stort hotel, men i dag er det helt anderledes, end det plejer at være. Lad os prøve at gå en tur indenfor.